Så optager vi. Adskillige timer senere prøver Jesper at færdiggøre rulladen. Efter aftensmad og det hele, så lad os se, om man kan. Skål. Kæmpe hvid. Satan. Det er ikke sundt, det her. Du har noget lige der. Næsten. Kæft. Kom så, vis mig, du er. Stor bid. Kom. Okay. Come on, man, you can do it. She didn't learn. Oh, that's just nasty, nigga. What are you, Blackanese? Okay. Glæder til synk. Åbn munden og sig når du er færdig. Hvad? Åbn munden og sig Kom til lærken. Kom hænder. Godt gået. Godt gået. Hvorfor er det så?